Hey alle sammen, velkommen tilbage til noget mere Terraria. Skal jeg lige timeren? Sådan. Jeg har ikke spillet lige siden at jeg lavede sidste video. Det var godt. Men I kan altid skrive i beskrivelsen, eller hvad er det jeg siger, i kommentarfeltet hedder det. Hvis jeg skal for eksempel bygge noget off camera, så I ikke behøver at se det. Det skriver jeg bare ned. Nå. Ja. Det var godt, vi fik sådan en falling star her. Ja, det var godt. Hvis der er meget mørkt hernede. Ej, undskyld, Penny. Det må du undskylde. Og kan ikke. Det er en fed intro, jeg har fået. Synes I også? Jeg synes i hvert fald. Jeg dør nu. Nej, jeg er 5 lidt tilbage. Jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg skal kalde den her episode. Survive the night. Eller sådan noget. Fordi det her, det er virkelig sjovt. Undskyld. Jeg må også hellere lave en mine. Har jeg ikke nogen... hvorfor gjorde jeg ikke bare det? Sådan. Lys til hele banden. Så må jeg hellere... så må jeg hellere gå ned og få minet lidt. Og jeg tror også snart jeg vil lave... der kom en venner på. Jeg tror også snart jeg vil lave en mod showcase. Det er bare sådan en lille mini mod jeg har fundet. Men den er rigtig god. Jeg synes i hvert fald den er god. Ja. Nej. Det skal ikke have. Det kan den godt droppe. Hvor er det bare ned, at den bare kun giver et skade. Jeg skulle... Jeg må lige... Når jeg dræbte den her, må jeg lige gøre noget. Jeg kom til at sætte timeren forkert. 2 sekunder. Ej. Okay. Hvad er jeg lige nødt til at gøre? Det her tror jeg vil være nok rimelig tid. Jeg havde bare kommet til at sætte den sådan, så at det var en hel dag, den her episode, men... Nej. Det gør den ikke. Det skal den i hvert fald ikke. Det er... for lang tid, synes jeg. Nej, ikke de der øjne der. Jeg synes, de er så... Nej! Nej! Oh my god, jeg må gå ned i min lille hule her. Nej, jeg græder bare videre. I sidste afsnit der fik jeg også noget cobweb, er det ikke det hedder? Jo. Så jeg kan lave tøj og sådan noget. Og senge og... Hvad skete der? Og så er jeg tilbage igen. Jeg ved ikke helt hvad der skete. Der var sket en eller anden fejl, så at World gad ikke at gemme. Så jeg må lige nødt til at starte forfra med nogle af tingene. Kun lige mine her, og så er det her oppe i toppen.
Og så er der også lige fået en Falling Star mere her, som I så i 2. Men ellers er det stadig ikke det samme. Jeg ved ikke, hvad der stod. Der stod, der var en fejl i mappet. Men det går nok. Så og skal vi lige komme til at slå til mikrofonen. Det var ikke med vilje. Jeg må hellere gå længere og længere ned. Når jeg slutter episoden her, like hvis I kunne lide videoen, og ses i næste episode. Hej.